alle sammen, hjertelig velkommen tilbage til kanalen og velkommen til den her video. Jeg er totalt all natural i dag, fordi det er søndag. Og jeg havde bare lige brug for at lave sådan en chill lille intro til den her video, som I skal se i dag. Videoen her er sponsoreret og betalt og er i samarbejde med Twinkle. Det var mange fine ting, men det handler om de her armbånd, som er noget helt nyt, som mig og Morten, Julia, Christine og Alexander er med til at lave. Det her, det er armbåndet for dig, der gerne vil holde kontakt med dine allerbedste venner, familiemedlemmer, folk, du godt kan lide at følge på sociale medier, som for eksempel mig. Hej. Hvis du gerne vil have alt muligt eksklusivt indhold blandt andet mig, eller bare gerne vil have en ny måde at kommunikere med alle dine bedste venner på, så kan du gøre det via Twinkle-armbåndet. Jeg vil bare lige forklare kort om Twinkle-armbåndet, og så hopper vi ind til selve videoen, og så forklarer jeg lidt om det til sidst også. Det her, det er et armbånd, der er 5 stjerner på. Det er 5 charms. Lige nu er det bare stjerner, men det er så meningen, at man kan skifte dem ud. Og man kan skifte dem ud til alle mulige forskellige charms. Hertil, der har vi så mit charm, og det er derfor, jeg er med den her. Alle os YouTubere, som jeg nævnte før, vi har hver især lavet et charm, som man så kan sætte ind i sit armbånd. Bum, ud med stjernen. Og så kan man så indsætte sine yndlingscharms. Så er mit charm i. Man kan så også sætte sine veninder på, og så kan man have mange forskellige venner under samme charm. Hver af de her personer, man vælger at putte om sit arm, de kan så vibrere til dig, de kan sende dig en lille tanke. Og det gør de på den måde, at de trykker på deres stjerne, det kan du selvfølgelig også gøre. Og så vil den twinkle til den, du sidst har twinklet til. Og så på deres armbånd, så vil den lyse op med, at Sofie twinkler dig. Så jeg kan selvfølgelig også sende jer en tanke, og det gør jeg ved, at jeg trykker på den her. Bum bum. Og så alle dem, der har mit charm, de vil få en besked fra mig af om, at hey, Lou har sendt jer en tanke, det vil lyse, det vil vibrere, det vil bare være en lille fest i et armbånd. Og hvis det er, jeg poster en ny video, eller skriver lidt ekstra ind på den her app, som hører til armbåndet, så vil den vibrere 2 gange, og mit charm vil selvfølgelig også lyse op. Så det her, det er et armbånd, som både er rigtig godt til at holde i gang i alle dine personlige relationer, blandt andet med dine veninder. Og det er faktisk, hvad min video skal handle om i dag, for jeg kunne godt tænke mig at hylde det der med at være veninder. At have venner og veninder, det er bare noget af det bedste i hele verden. Er vi enige om det? Og det passer godt sammen med armbåndet, for her kan man samle alle sine bedste veninder. Så jeg vil gerne fortælle jer om, hvad jeg synes, der er det bedste ved at have veninder. Den allerførste ting, der er rigtig godt ved at have veninder, det er, at man altid kan låne tøj hinanden. Kender I det der, hvor man står i en tøjkrise, og så er det bare så nemt lige at ringe til sin veninde og sige, har du noget, jeg kan bruge til det her tøj? Og så er de bare en life saver. Hey. Signe, jeg har tøjkrise, og jeg aner ikke, hvad jeg skal på i aften til Jonas fødselsdag. Altså, hvad er du sådan ude i? Hvad tænker du? Jeg har de her bukser på lige nu. Ja. Jeg vil gerne have sådan der en sød top til, og du har så meget pænt tøj. Kan du ikke redde mig? Så må vi sådan der lige mødes inden at skifte eller et eller andet. Okay, I'm your hero now. Altså, jeg har lidt forskelligt. Hvad med sådan en her? That's nice. Vil det ikke være god til? Jo, altså ellers så har jeg sådan en grøn en. Ej, den er også pæn. But I also have this one. Oh. Oh my god, this one. Den er perf. Må jeg låne den? Tak, du har reddet mit liv. Vi mødes bare lige, så hej hej. En anden ting, som jeg også har brugt rigtig, rigtig meget, og som også er rigtig reelt i forhold til den her app, det er jo, når det er, at man har taget rigtig mange selfies, og man synes egentlig alle sammen, at jeg er lidt dårlig, men man tænker, ej, jeg skal sgu poste en alligevel. Så det er altid godt at have nogle veninder, som er konstruktive og ved, hvornår man ser pænest ud, for så kan man bare sende billeder til dem og sige, hvad skal jeg gøre? Og så kommer de og siger, this picture is perfect. You look like Beyoncé. Det er skønt at have veninder, og det er så rart, at de kan hjælpe med sådan nogle ting. Hej Lou. Pia, jeg har lige taget sådan der 20 selfies, og jeg aner ikke, hvilken det skal være. Jeg sender lige 3 til jer, hvis jeg ikke bestemmer, hvilken jeg skal poste med min profil. Ej, fucking, jeg synes bare, at jeg ser så klam ud på dem alle sammen. Nej, jeg tror, det ser godt ud på de billeder. Thank you. Så gør jeres arbejde, og så håber jeg, I finder et godt billede. Vi tjekker dem lige. Ej, det der, det er meget godt, synes jeg. Ja, jeg synes, det er godt. Ej, der er stille sæt smil, det der. Det er bedre end det andet, synes du? Ja, jo, faktisk. Ej, der kunne jeg bedre lide de andre. Ja, det kunne jeg også. Synes nummer 2, synes du? Jeg synes også. Jo, jeg synes, vi skal tage helt klart det pæneste. Ja. Cute smil. Ring til hende. Okay, vi ringer. Lou, vi har fundet det perfekte billede. Men noget af det allerbedste ved at have veninder, det er, at de bare altid er der for en. Hvis der man er ked af det, har haft en dårlig dag, eller bare rigtig meget brug for at snakke med sine veninder, så man altid regner med dem. En god veninde kan bare give verdens bedste kram, og de kan bare altid lyse en ens dag op. Min favorit ting med veninder, det er, at de altid er der for en. Hej Lou! Nå, vi kommer. Hjælp med på vej. Det har bare været svært, synes jeg, sådan at gå i skole og sådan noget, så det er bare lidt nedad. Men det er okay. Altså, man må godt have en dårlig dag, ikke? Ja, jeg ved det også godt, men jeg bare ønsker, at bare gik meget bedre, ikke? Vi kan alle sammen have dårlige dage, du. Derfor har vi købt
Yeah! Yes! Og det er mine yndlings! Ej, det vidste I bare. Ja, der er ikke noget bedre end veninder. Nej, det er det. Det var en lille video omkring det med at have veninder. Jeg vil meget gerne have, at I skriver kommentarer ned under, hvem jeres bedste veninde er og hvorfor. Og så kan de jo hoppe ind og se videoen, og så måske står der en lille hilsen om dig nede i kommentarerne. Og så tusind tak til Signe og Lina, som også har lyst til at være med, fordi de er bare nogle fantastiske tøser og nogle af mine allerbedste veninder. Jeg lovede jer, at jeg ville fortælle lidt mere om armbåndet, så lad os egentlig bare gøre det. Hov, hov, så glem Louis skulle sørge med at sige noget vigtigt, så jeg cutter bare rundt i min stemme. Det jeg vil sige er, når jeg har trykket på den her stjerne, og det så er, at den vibrerer, så kan I gå ind og tjekke det i appen. Og det er det, jeg vil fortælle jer om nu, men jeg mangler bare lige at sige de der gyldne ord inden. Så bare hør efter nu. Og så kan I så gå med den her Twinkle app, som jeg også har en bruger inde på, og så kan I så se, hvad jeg har sendt til jer, og I kan sende noget tilbage igen, og så kan vi bare hygge os helt vildt meget, så det er bare ligesom et fedt socialt medie, som sammenkobler alle dem, du holder allermest af. Derfor så gælder det selvfølgelig om, at man kan fylde sit armbånd ud, og så kan man bare have sådan en mega hyggelig lille ting med alle sine venner, og med dem, man godt kan lide at følge på sociale medier. Jeg håber i hvert fald rigtig meget, at mine søde dejlige lovers vil vælge at købe mit charm og et armbånd til, for så kan vi alle sammen have en lille privat fest. Bare os. Kunne det ikke være hyggeligt? Ja. Yeah. Men de her armbånd er ikke kommet ud endnu, så derfor er det super nemt at gøre det på Twinkles hjemmeside af, for så kan man forudbestille det, og det er sådan... Det er bare lidt nemmere at gøre det på Twinkles hjemmeside af. Så jeg nævnte i starten af videoen, så er jeg jo langt fra den eneste YouTuber, der laver det her. Så hop over og tjek de andres videoer, og så jeg smider dem alle sammen ned i beskrivelsesboksen. Og hvis der er nogle spørgsmål, så er I mere end velkommen til at skrive en kommentar, eller hoppe ind og læse mere på Twinkles hjemmeside. Og så vil jeg bare gerne sige tusind tak, fordi I så med i dag. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide videoen. Husk at smide et like, hvis I godt kunne. Og ses vi forhåbentlig snart igen. Hej!